Jeg hedder Tina, og jeg er driftleder på Skovdal Svineproduktion, Falster. På Skovdal har vi 1200 søer. Så kalder vi det her over Birkmose Gård, som er vores klimastald. Når jeg starter min arbejdsdag, når medarbejderne starter arbejdsdagen, så er det første, vi gør, uanset hvor vi er henne. Jeg åbner selvfølgelig vores foderanlæg, ser om alt ser fint ud fra dagen før. Og så tjekker jeg vores kameraer. Er der sket et eller andet uforudset? Er der noget, vi skal håndtere i løbet af dagen? Jeg kan i høj grad anbefale ProGrow, hvis man gerne vil blive en tand bedre og nørde detaljer. Man skal selv have en interesse, fordi forbedringerne sker ikke uden, at man selv er ind over dem. Men jeg tror, der er et stort potentiale for vores udvikling. Vores setup lige nu er, at vi har 2 sektioner i klimastallen, som har kameraer. Og det gør, at vi kan lave rettelser og forbedringer og ændringer og se resultatet af det allerede efter 4 uger, når vi sætter det næste hold hjem. Og så har vi samtidig planer om at udvide til vores andre klimastalle, og det vil give os en mulighed for at sammenligne os internt. Jamen, vi har forbedret os væsentligt, siden vi har sat kameraerne op. Vi kan følge med på detaljeniveau. Altså, det er nutidsdata, vi arbejder med nu. Det er ikke allerede historik, så vi kan lave ændringerne nu og se resultatet lige så hurtigt. Vi har hurtigt fundet rutinerne i anvendelsen af systemet, og så det kom hurtigt til at ligge på ryggraden, hvordan vi skulle gøre og hvordan vi skal anvende det. Og så bliver vi selvfølgelig hele tiden dygtigere og dygtigere og ser flere og flere muligheder. Vi er blevet væsentligt dygtigere til at justere vores foder. Vi fodrer vores grise mere korrekt, når vi ved præcis, hvad de vejer. Fordi at gå ind i en stald og visuelt kigge på dem og så tro, at man kan veje dem med øjnene, det kan ikke lade sig gøre. Det data, vi får ud af systemet herover fortæller også noget om, hvad der er sket i farstallen og hvad der er sket inden fravænning. Og vi har også kunne bruge det til at optimere vores procedurer i farstallen, så det er grise af bedre kvalitet, som vi fravænder. Jeg synes, at siden vi har sat kameraer op her på Birkmose Gård i klimastallen, der har vi haft et sindssygt godt samarbejde omkring udviklingen og gode til at komme tilbage og komme med inputs til, hvad vi kan gøre bedre. Det jeg nok sætter mest pris på, det er, at når man retter henvendelse, så er der svar med det samme. Der er nogen, der reagerer, der er nogen i den anden ende. Det går hurtigt derude, og jeg har brug for at kunne komme videre, når der opstår udfordringer, ikke at skulle vente flere dage. Mine medarbejdere har adgang til systemet på samme måde, som jeg har, så de også kan følge med og blive skarpere. Så det er en fælles opgave, og vi bruger det alle sammen. Snakker om det og diskuterer, hvorfor vi ser det, vi ser. Og hvorfor resultaterne bliver, som resultaterne bliver. Teknologi er vejen frem. Vi har de store skridt i udviklingen er gjort, så hvis vi skal rykke os videre og blive bedre, som jo er i vores allesammens interesse, så er det detaljerne, vi skal kigge på. Og det er det her et værktøj til.